har interviewet Jonathan Spang. Derfor vil jeg stille ham et par spørgsmål. Hej Paul. Hej Anita. Tak fordi du interviewede af mig. Det var så let, Anita. Jeg hørte, du har været ude og interviewe Jonathan Spang. Ja, det har jeg da. Det var over i Sønderjylland. Hvordan var det? Det var rigtig godt at møde ham. Han er en meget spændende person. Hvordan var han at tale med? Meget spændende. Vi kom rundt om hans nyeste show, Bryllup, og de tidligere shows, han havde lavet. Hvad fortalte han om? Han fortalte noget om sit nye show, og så fortalte han om, hvordan han oplever at optræde her i provinsen, og så forhold til København. Var det spændende? Meget spændende. Det er meget spændende at komme ind i og se, hvordan hans hverdag er som stand-up-komiker. Hvordan forberedte du dig? Jeg forberedte mig med at læse lidt om ham, og så lavede jeg 10 spørgsmål. Hvad er det for nogle spørgsmål, du stillede ham? Blandt andet noget med hans nye show og det gamle show, hvad forskellen var. Og så spurgte jeg ham om, hvordan han kan styre de tre kasketter. Hvad er de tre forskellige kasketter? Blandt andet teater, comedy-show og film. Og hvad han ellers kunne bedst lide at lave. Hvordan gik interviewet? Det gik rigtig godt. Jeg har hørt, I havde noget sjovt med. Hvad var det? Det var noget med en præstekrav og et brudslør, men det må du jo vente med at se til programmet er færdigt, og det vises i tv. Tak, Paul. Håber, du kommer ud og interviewer flere kendte. Det var da så let. Det skal jeg nok gøre.